I sidste sæson af Rønde Gymnasium. Alt endte jo godt for Søren og Amalie. De fik studenterhuen, og verden blev åben. Det er følelsen af frihed. Jeg kommer sgu til at savne det helt vildt meget. Kort før de glade studenterdage så Søren og Amalie knap så glade ud. Det var den sidste eksamen, og Søren var virkelig nervøs lige nu. Jeg er virkelig nervøs lige nu. Og Amalie kunne godt mærke, at hun ville komme til at ryste lidt. Jeg kan godt mærke, at jeg kommer til at ryste. Det er godt, jeg ikke skal tegne i det. 14 dage tidligere havde de lige fået læseferie, og fejrede det med at tage på en sidste tur med gymnasiets sejlerskole. Nå, skal vi repetere? Hvad hedder det her? Tov. Snoren. Storskødet. Der er en, der står på faldet. Heldigvis for Søren stod der ikke sejlads på eksamensplanen. Jeg har fysik B. Jeg skal op i religion Og så næste uge har jeg historie. og i fysik. Så har jeg så AT til sidst. Så AT. Den er jeg lidt nervøs for. Og lige her foran eksamensdøren var Søren og Amalies familie lige ankommet. Så vi er lidt nervøse. Studenterhunden var naturligvis rigtig vigtig for Søren og Amalie, men alligevel ikke vigtigere end alt det andet gymnasiet havde lært. Hvis man er klar på det, så kan man faktisk lære rigtig meget. Og det er jo fedt. Så lærer man også bare, altså man bliver dannet på en måde. Altså. Ja, Søren og de andre var virkelig blevet til dannede mennesker. På en eller anden måde. Men hvordan gik det nu egentlig til den sidste eksamen? Jeg fik 7. Den sidste forhindring var klaret, Tillykke med det. Jeg fik 7, og jeg er skideglad. og de næste dage gik stærkt for Søren og Amalie, for ritualerne stod i kø. Fra afbrænding af gamle noter, over lancier og gala, til selve dimissionen. Og Søren Højgaard Sørensen og Amalie Bornoville Smedemark. Søren og Amalies gymnasietid var nu slut. Og det var lige her, vi forlod den på trappen for en sidste bemærkning. Hvis man godt kan lide et stort fællesskab, selvom det måske er et lille gymnasium, så er det pissefedt at tage Rønde. Glæd dig til næste sæson af Rønde Gymnasium. Glæd dig til 3 års gymnasieliv, hvor du spiller hovedrolle. På en måde så vil jeg så gerne fortsætte, fordi det er så hyggeligt.